børnene, de siger, at vi skal ikke ud og se haver. Men jeg vil så sige, når de kommer her, så er det altså dem, der springer rundt på alle stenene. Det er helt klart ikke kun haver. Det var det i starten, men vi har lavet det om til at være et udflugtsmål for hele familien. Som jeg siger, det var vores herre, der fandt på det, fordi det var ikke os. Vi havde bare lyst til at få en sø og en pæn græsplæne foran vores stuehus. Og så skulle vi ellers bare lave det, vi altid har lavet. Og lige pludselig, vips, så havde vi en flot have, og lige pludselig så havde vi altså en japansk have. Og det er sådan en have, hvor der foregår noget hele tiden. Der er skilte alle vejen med alle de rituelle ting. Klippede buske, klippede træer. Ej, de er ikke klippet, de er nippet. Der er skildpaddeø og traneø, og der er bestemt vandfald, som hører til, og trædestierne gør, som de skal. Løfterne står, hvor de skal. Så det er sådan en rigtig spændende opdagelseshave. Og så har vi så delt det op, den her promenadehave, det er jo så den store. Så har vi en meditationshave, som er den, der hører. Der var den første have, der blev lavet i Japan og hører til klostrene, hvor man skal sidde og fordybe sig og finde ro. Og så har vi en murhave, den her har vi totalt taget kopien af fra en tempelhave i Kyoto, der hedder Nanshendi-haven. Så det er sådan fem forskellige slags haver i én have. Og så har jeg der lige en lille ting, jeg gerne vil vise jer her. Vi har fire tulipantræer. Og når jeg siger tulipantræer, så er det det, man kalder et ægte tulipantræ. Et fantastisk flot træ. Så man skal lægge mærke til, at den står lige der ved den japanske indgang. Det er sådan et afslappet miljø, og der er jo masser af plads her. Selvom der måske er mange mennesker en dag, så er der stadigvæk masser af plads, og børnene de kan røre sig. Og de nyder bare at løbe rundt her og kan få lov til at være dem selv og kæle med alle dyrene og bruge dem selv. Og det er dem, der skal op og se op på toppen af vandfaldet, og de elsker det. Samtidig med, så er der stifinderopgaver, som gør, at de kommer det hele rundt. Og så er der forskellige legepladser her. Der har vi vores mest populære legeplads. Det er Tumlegården, som er en indendørs legeplads, hvor de kan køre på go-karts. Og der er der også nogle klattervægge og klattertræ nede. Så har vi så naturlegepladsen, som vi sidder på nu. Og der er også forskellige balanceøvelser. Og der er så også dyrene. Så udover den største af vores haver, det er den japanske have. Så har vi jo den dansk-engelske, har vi valgt at kalde den, med alle de her klippede hække og alle pergolærerne og de blandede bede. Det er jo meget engelsk. Det er jo, hvad skal vi sige, farvehaven her. Den er fyldt med farver. Vi starter med tulipaner, hvor der er tulipaner i alle bedene. Og så kommer alle rhododendron og salier, hvor vi har en hel væg af rhododendron. Og så kører det så bare deropad. Vi sætter sommerblomster, hvor der har været tulipaner, og så kommer alle stauderne. Så kommer alle roserne, som er mine favoritter. Elsker roser. Og så kommer selvfølgelig alle de andre georginer. Vi har masser af georginer. Vi har sommerfuglebuske. Vi har, ja, hvad har vi ikke? For omkring 8 år siden, så lavede vi en rigtig klosterhave med højbede og med alle former for krydderurter og alle former for lægeurter med en fin beskrivelse af, hvordan man har brugt dem og hvad man gør i dag. Og for 6 år siden, der fik min gode ven Finn Brun mig til at lave en præriehave. Og det er bare den aller skønneste, når vi når juli-august.
så er den så flot. Det er simpelthen stauder og græsser, og det hele det er en stor faglæde. Og så har vi jo en have til op i det område, og det er det, man kalder en permahave. Men jeg ynder altså at kalde det en økologisk selvforsyningshave. Der er jo åben indtil midt i september, men så har vi jo alle vores selskaber. Konfirmation, der er det totalt booket, og folk tager uden for deres selve konfirmationsdagen for at være her. Og vi har rigtig mange sølvbryllupper og fødselsdage og rigtig store fester. Så derfor er det blevet sådan mere end bare en have, man kommer og ser til. Det er en familieoplevelse, det er en festoplevelse, og det er en gruppeoplevelse, hvor man kommer og får et måltid mad og går og ser haven.